det dig, Martin? Ja, jeg tror, jeg tager direkte ind til Rolf. Hvorfor skulle du det? Klokken er 1:30, og du er anholdt. Hvordan kunne du? Hvad er du imod luder, Martin? Passer de ikke ind i den lille borgerlige verden? Det du har gjort af den stakkels pige. Ja, og alle de andre. Det er jo ugudeligt. Ugudeligt, Martin. Ja, man kan jo næsten ikke snakke om det uden at få kvalme. Fy for satan. Slå mig. Det sker ikke. Sådan noget her sker ikke. Hold nu op! Tag dig sammen, mand. Jeg har ødelagt dit liv. Hvor meget kan du holde til? Så slå mig nu, mand. Slå mig. Ellers skalperer jeg din kæreste. Martin? Han er jo vanvittig! Kalinka.